Siden jeg startede gymnasiet i 2003. Og jeg vil sige, at ja, som årene er gået og sådan noget, Christian og Carsten, de har virkelig lagt ører til det der. Ikke nogen detaljer, men jeg vil bare sige, at altså Carsten plejer at blive rigtig glad, når jeg kommer hjem til jer, og han siger, at i orden, jeg bare tager høretelefoner på, og jeg siger ja. Så bliver han glad. Han har en enkelt gang imellem, at han bliver spurgt til råds. Og jeg får altid nogle udløst ærlige og enormt brugbare råd, når jeg skal bruge nogen med et mands synspunkt. Det er ikke altid, at jeg bliver spurgt til råds, for nogle gange har jeg ikke brug for, at der er nogen. og jeg skal ikke gøre det her længere. Pille og Carsten, i en verden, hvor vold og krig og terror, det her over det hele, der er vi bitte små mennesker, og I er bitte små mennesker i et kæmpe stort spil. Men for hinanden, der er I hele verden. I hinandens verden. Og det er... Det rører mig enormt meget, og det gør mig enormt glad at være en del af det. Og det gør mig enormt glad, at jeg får lov til at være med og høre med og alt, hvad det nu indebærer. Så jeg vil gerne bare sige tak, fordi at I synes, jeg skulle være toastmaster. Måske var det også lidt bedre, fordi I vidste, at jeg ville spille. Og nu slappe det her af. Og til sidst så var det lige lynhurtigt praktisk. Nu er jeg færdig med at være toastmaster. Nu skal jeg have rigtig meget rødvin. Så skal vi lige rejse os i 10-15 minutter, så tager pigerne lige og fjerner lidt bord og rydder lidt og stiller nogle kaffekopper og ikke mindst nogle babyglasser med frem. Og der er også nogle øl stillet frem ved fanden. Fordi så rydder det lige ud af dansegulvet og gør klar til, at vi kan komme til at feste rigtig meget igennem. Så det var bare det. Og ikke mere hurra. Vi starter med det. Jeg skal lige bruge Stig og Charlotte med hurtigt. Vi har noget, vi har gjort i en traditionel bryllupssamling. Så har vi brugt det hjem. Er det samme klar? Fordi de er så unge og så yndige, ser de ud. Fordi de er så unge og så yndige, ser de ud. Åh ja, den kan vi lide. Vi skal lide.